jetzt will er aber wirklich mit Computer, Lino. Dann wisst ihr was. Wenn er diskutiert war, dann kann man in eine Person die Klassen nicht. So, ja, wir sind willkommen. Hvad er den der ting for noget? Den skal ikke være her. Ja, hej Paulette. Bare kom her om og tage plads. Ja, okay. Åh, hvor klamt. Hvorfor skal den der bæver gå herinde? Ligesom med den her video. Jeg skal nok sørge for, at jeg lægger lidt flere videoer ud, end jeg har gjort på det sidste. Hvis I gerne vil have det. Husk at smide et like og abonnere til min YouTube-kanal. Det vil gøre mig virkelig glad. Så ses vi egentlig bare i næste video. Hej!